ugliest in world. Yeah. I play for Ninja Pyjama. Hvad sagde du? Oh my god, why the fuck you buy? Lang periode, hvor du ikke spillede, var det? You stupid Vidar, why you buy? Det var sådan lidt sådan, kom jeg på en gang i måneden eller You noget. mean CSGO? Det er også derfor, jeg skrev som jeg ved ikke, hvor god han er nu. Har været bedre. CSGObraindead.com. Hvem er caller for jer? Det er dig, Brad, så det kan Is that you? No. Tilde også hver eneste gang, jeg skal gøre What det. is problem? Jeg fatter ikke den skid, jeg gør. You're upset. What? Som er sådan et barn, du ikke have. Du bare skal med overalt, det er mig. Det kender jeg ikke. Jeg har heller ikke været far endnu. What? Hvad? Oh my god, they got a very good video. Bare sådan er det generelt med børn, er det ikke? One is drop room. Altså, jeg har spillet sammen med børnene i hele CS, altså, så... Jeg er også selv et barn. Hvad hedder det? Brads, har du hørt, jeg har fået en donation? Hvad så? For hvad? Jeg har fået en butterfly knife. Slaughter. Nej. Det mener jeg. Hvorfor har du sådan nogle venner, jeg ikke har? Hvem har du fået den af? Jeg hedder Anders. What is me? Ja. Det er en af de der... Det er de der produktionsskole ting, som bare lige har fucking fyldt helt løn til mig, tror jeg.